Vi har jo ændret lidt vores forståelse af, hvad mental styrke er. Hvor i gamle dage, der tænkte man, at mental styrke, det er jo det her med, at man altid har høj selvtillid, og man er aldrig nervøs, og man aldrig er bekymret, og man ikke er i tvivl, man er bare sådan en maskine. Ikke? I dag har vi jo opdaget, at det findes jo ikke det der, vel? Altså, det er jo et eller andet glansbillede, vi har af, hvad det er. Vi ved, at der opstår tvivl og bekymring og angst og alt muligt andet, når man er i det der stress og panik og hvad ved jeg. Så det vi snakker om i dag, det er, at man netop er god til at rumme de der ting, finde plads til dem, acceptere dem, og hele tiden rette fokus tilbage på det, der er vigtigt. Ja. Og der synes jeg, det er interessant det her med, at tanker og følelser, både overdrevet positive tanker og overdrevet negative tanker, kan være lige dumme. Mm. Altså, vi ser jo cykelrytter, som måske bliver grebet af sådan en fornemmelse af, jeg har det bare i mig i dag, og jeg kan fandme det hele, og jeg er bare, nej, hvor er jeg god, mand, og selvtilliden braller afsted. Og så ligger de hver eneste dag og laver nogle vilde ryg, ikke? Ved, på de sidste par kilometer og gør noget. Og det går rigtig godt, og de er totalt op at ringe. Og så efter 5-6-7 dage, så kan de bare ikke mere. Vel? Og hvor de bare ikke har roen til at kigge langsigtet og holde strategien og tænke tre uger frem. Ikke? Så det er lige så slemt at blive grebet af følelsen af, at jeg er verdensmester, og de kan ikke slå mig, som det kan være at blive grebet af følelsen af, at jeg har ikke ben i dag, og jeg kan slet ikke følge med, og jeg kan ikke. Altså. Men som ser og tilskuer, er det jo i virkeligheden det, vi gerne vil se. Ikke? Ja. Og der kan man sige, der ligger sportsdirektørerne i bilerne bag, måske lidt en dæmper på den type af cykelløb, som i virkeligheden er rigtig sjov. Ikke? Altså det bliver meget kontrolleret kvæg sportsdirektørernes design og så videre bagfra. Ja, men ikke bare kvæg sportsdirektørerne, kvæg den event, det nu engang er. Ja. Altså når man skal præstere mange timer dagligt over tre uger, så er man nødt til at have sådan fornuften og den gode plan og sådan noget med i bagagen. Ikke? Altså, jeg elsker jo også at se de der, ikke? Men måske er det forskellige rytter, der skal gøre det. Altså, måske er der nogen, der skal det, og så er der nogen, der skal prøve at tænke på tre uger. Ikke? Mm.